Det findes ikke meget smukkere. Det gør der. Der er én ting, der er smukkere, og det er 110 millioner og 13.903 kroner. Aftens resultat, mine damer og herrer. Det er så flot. Det er så flot. Tusind tak, Danmark. Tusind tak til jer derhjemme, til jer, der har været med her. Tak til alle de andre fra TV2. Kim, tak til Danmarks Radio. Og skal vi løbe en tur? Skal vi ikke løbe en tur? I kommer med derud. Er I klar bagved? Ja. Cecilie. Okay. Anders, ha' det godt. Tak for i aften. Nu skal vi i vandet. Jeg ved ikke, Jes, hvem det var, der fandt på det her. Men det er en rigtig dårlig idé. Det er det eneste, jeg har været nervøs for. Altså, jeg har faktisk ikke rigtig... Jeg har tænkt, showet skal nok gå. Ja, showet skal nok gå. Men det her, det har jeg på en eller anden måde synes var en lille smule udfordrende. Det må jeg altså sige. Det jeg tænkte på, siden at der er mange timer til. Der er nok ikke så mange, der betaler alle de her penge, så vi slipper for at komme i vandet. Gør det ikke? Jeg tror det bagved. Er I friske? Der er ikke rigtig nogen, der fortalte os, at den her løbetur skulle blive decideret fysisk belastende. Havde du troet, Cecilie? Vi er altså på vej igennem... Jeg skulle ud og løbe, det havde jeg virkelig ikke troet, jeg skulle. Cecilie, folk er på vej i vandet. Jeg er bange! Jeg er bange! Det regner også, det regner. Nej, det er så ned. Ikke fordi det er sådan vanvittigt varmt, vel? det er ikke sådan vanvittigt varmt. Der er folk derude. Så, nu kommer det. Ja, tak for i dag. Tak for i dag, Jes. Og det har været sådan en fornøjelse. Sidste baljen giver omgang, ikke? Nej, jeg tør ikke. Vi gør det vel samme tid, ikke? Vi skal lige vente på Kim og Jes. Jeg skal have nogen i røven. I hopper bare. Nå, nej, jeg skal Vi hopper sammen. Kør det på hovedet. det er 20 starter! Slap op! Nej. Ja, Vent på vej. Nej. Nå, det er en fornøjelse. Tak alle sammen. Tak for 110 millioner. Wow!